cirka 4,5 år siden, jeg startede på Nordfest, og dengang, der var det kun formfremstilling og vedligeholdelse af form over til vores sprøjtestøbafdeling. Vi laver sådan set her på iværksættervej. Men sidenhen så er der jo kommet mange andre ting på banen. Nu er jeg jo underleverandør af forskellige maskindele til forskellige firmaer inden for industrier. I alle slags materialer, både aluminium, rustfrit stål og selvfølgelig også plastik. Og til den geschæft, der har vi selvfølgelig været nødt til at investere i nyere maskiner. Så vi har fået Nakamura drejebænk med stanglader. Sådan en ubemand også som magt, man tænker sig. Så man kører man døgnet rundt? Vi kører man døgnet rundt der, og ubemandet også. På det første land, så kan det køre helt af sig selv. Ligeledes har vi fået vores lille dosenfræser med robot på, som også, når den først bliver fyldt op, så kan den også stå og køre mange timer uden bemanding, så man er fri for hele tiden og skal stå og fylde maskinerne op manuelt. Så kører det helt automatisk. Ja. Med et enkelt tilsyn en gang imellem. Og vi har også fået den helt store dose nu til for at man kan tage nogle større emner. Fordi det var kunderne efterspurgt. Og så har vi så investeret i sådan en stor dose. De forskellige kunder, de kommer fra, mange er her fra nærområdet. Men andre det er også længere væk fra, fordi det er nogen, vi måske har sprøjtestøbt til tidligere. Men også der havde noget bearbejdning. Og det har vi så overtaget, og så servicerer dem også på det punkt. Så vi leverer sådan en totalpakke til dem.